Halløj med jer. Det næste klip, I skal se her, det er faktisk... Hvor gammel er det? Halvandet år gammel. Det er virkelig gammel. Det er faktisk fra før, vi flyttede fra Farum. For der var vi nemlig i sengespecialisten for at teste en ny seng, fordi vi simpelthen bare blev trætte af den gamle, slidte, alt for lille Venerseng. Nu kan I lige se, hvordan det ser ud. Den vækker bare om et par timer. Er det noget andet end veneren? Ja. Altså ingen sammenligning. Sover du sådan der? Nej, bare lige mærke. Bare lige sådan en dejlig. Er det godt, det der? Den her seng, den kan så også justeres i hoften. Hernede. Sådan forholdsvis lige. Vi endte med at vælge en seng fra Wonderland, der hedder Melody, og det er en kontinentalseng. Og vi har valgt at få den med sort betræk og sorte ben. Nu skal den ind i det rigtige soveværelse, så derfor så skal de have vores præg. Kig med her. Så går du lige, så sidder du, du skal være derovre, fordi man må ikke få fingrene i klemme, vel? Så skal jeg bare. Tak, arbejdsmand. Ved du, hvad det er til, Willy? Ved du, hvad vi vil lave? En seng til mor og far. Så skal vi skære igen. Hiv! Godt arbejde, Willy. Vi skal da sætte sig over til. Gør jeg det godt nok? Mm. Chef. Ja. Sidst, men ikke mindst, så skal vi selvfølgelig have indrettet vores nye soveværelse. Og det kræver altså lige en lille tur i sengespecialisten igen, fordi vi skal have lidt nyt sengetøj. Og nu skal I selvfølgelig se det færdige resultat. Er I klar? Det kommer lige her. Det kan godt være, at jeg ser herrens ud, men det var kampen værd at nå hertil. Yes. Og jeg siger jer, man ligger så godt i den seng.